Lad os prøve at se lidt nærmere på eksponentiel vækst og hvad det egentlig er for en størrelse. Man ser eksponentiel vækst flere steder ude i naturen, og det kan blandt andet være, hvis man har et eller andet objekt, man har varmet op, og man så får det til at afgive varme over tid, så vil temperaturen godt nok følge det, vi kalder et eksponentielt henfald, men matematikken bag det er det samme. Til at starte med falder temperaturen hurtigt, og så bliver det gradvist langsommere og langsommere. Så vi har tid her og temperatur. Vi kan også løbe ind i eksponentiel vækst i en anden sammenhæng. Det er, hvis vi har et område, hvor der kan vokse bakterier. Så har bakterier den egenskab, at hvis der er rigeligt med mad og plads omkring dem, så bliver en bakterie til to bakterier i løbet af cirka 20 minutter. Det er deres delingstid eller fordoblingstid. Og to bliver til fire. Så vi har en til to til fire til otte til 16. Og sådan går det bare videre og videre med bakterier. Det vil sige, hvis vi prøver at tegne det her ind i et koordinatsystem, så vil antallet af bakterier i sådan en skål, det vil vokse eksponentielt, når vi har tiden herude af, og så antallet af bakterier. Og begge de her to tilfælde med afkøling af et eller andet varmt objekt eller bakterier hernede, det kan beskrives ved hjælp af eksponentiel vækst, som er givet ved følgende differentialligning. At ændringen i den størrelse, man ser på, det kan være tiden, eller det kan være temperaturen eller antal bakterier, hvordan den ændres over tiden, er givet ved en konstant, vi kalder k, gange med størrelsen af det, vi prøver at følge. Så og det her, det er jo en relativt simpelt differentialligning, der er sat op her. Og lige om lidt, så viser vi, at en bestemt ligning løser den her differentiale ligning. Så lad os lige prøve at få skrevet løsningen op. Og løser man differentiale ligningen, så vil man finde frem til, at antallet af bakterier, hvis det er det, vi fokuserer på, over tid, er givet ved følgende forskrift. Nemlig antallet af bakterier til tiden 0, den kalder vi y0, gange med e, vores eksponentiale funktion, opløftet i k gange t. Sådan der. Og hvis vi skal prøve af, om den her funktion rent faktisk opfylder differentialligningen, jamen så lad os prøve at tage den afledte af den. Altså det t er så hele udtrykket herover, så y0 gange e i k gange t. Og skal vi differentiere den her størrelse, så y0, det er en konstant. Den flytter vi ud foran, og så differentierer vi resten. Og skal vi differentiere e opløftet i noget, jamen så er det funktionen selv, altså e opløftet i k gange t, gange med den afledte af det, den bliver opløftet i, altså den afledte af k gange t med hensyn til t, så det giver også en faktor k. Og så kan vi så prøve at sammenligne den her størrelse, dy dt, med k gange y. Så altså det er dy dt, vi har hernede, vi skal sammenligne med den her størrelse y af t gange k. Og hvis vi ser efter, så kan vi se, at alle led, der er heroppe i y af t, de står også hernede. Så der var y0, der var med. Der er e i k gange t. Den er også med begge steder. Og det eneste, der er med hernede i den afledte, det er en faktor k, som ikke er med oppe i y af t, men den kommer fra vores differentialligning med den her størrelse, der bliver lagt til, eller ganget på y. Så langt, så godt. Så det er den her måde, vi kan beskrive noget, der vokser eksponentielt på. Jeg vil lige prøve at vise betydningen af at have forskellige værdier af de her konstanter, når vi har noget, der vokser eksponentielt. Er den her k-værdi lille, så har vi noget, der vokser langsomt,
for eksempel den blå kurve her har en værdi, k-værdi på 0,2. Og når k-værdien bliver øget, så vokser kurven bare hurtigere og hurtigere. Og den røde heroppe, den har en k-værdi på 1,4. Så lad os prøve at se lidt nærmere på et eksempel. Og det er det her eksempel, jeg vil tage udgangspunkt i. Vi tager fat i en kaffe, te, et eller andet, de har været nede at købe i kantinen. Der har en given temperatur, 80 grader, når jeg når tilbage i klassen. Så stiller vi koppen et bestemt sted, og 5 minutter senere er den nået ned på 50 grader. Og så er spørgsmålet, hvornår er temperaturen på kaffen blevet 40 grader? Og vi må antage, at der er en rumtemperatur på 20 grader. Så det skal vi prøve at se, om vi kan regne lidt på. Så først så skal vi lige have skrevet alle vores informationer op herover. Så lad os se, om vi kan få gjort det. Så vi har vores temperatur til tiden 0. Altså lige det, vi kommer tilbage i klassen, det var 80 grader. Så har vi temperaturen efter 5 minutter. Der var den faldet til 50 grader. Og så ved vi, at rumtemperaturen til rum, den er givet ved 20 grader. Og jeg tror, det var alt det information, vi fik her. Og det sidste, vi så bliver spurgt om, det er så til hvilket tidspunkt, til lige med hvad, er temperaturen 40 grader. Og for at løse den her, så skal vi have løst følgende ligning. Vi skal bruge det, der hedder Newton, eller vi skal anvende Newtons afkølingslov. Som ser ud på følgende vis, nemlig at ændringen i temperatur, det er u, det er t, altså ændringen i temperatur med hensyn til tiden, er givet ved en eller anden konstant, som vi ikke kender. Den kan vi forhåbentlig få bestemt ud fra det, vi får oplyst i opgaven. Og så skal vi se på, hvad er forskellen mellem rumtemperaturen til rum minus, og så temperaturen af det, vi lige ser på nu, så er altså vores størrelse u. Så langt, så godt. Jeg får lige lyst til at skrive det her en lille smule om, så det bliver minus k gange u minus t rum. Og så lægger jeg mærke til nogle ting, vi forhåbentlig kan forsimple. For jeg vil egentlig gerne af med den her størrelse t rum, altså rumtemperaturen. Så derfor vil jeg indføre en ny størrelse, vi kalder store t af lille t, som er givet ved den rigtige temperatur minus t rum. Og hvorfor er det smart at gøre? Jo, fordi hvis vi bestemmer den afledte af store t, så bliver det præcis det samme som den afledte af u, fordi t rum det er kun konstant. Det vil sige, at vi kan skrive differentialligningen herover, så det bliver d store t, dt er lige med minus k. Og så her der står der u minus t rum, altså præcis det, vi havde defineret den store t til at være. Sådan her. Og nu har vi noget, der ser ud på den rigtige måde i forhold til vores eksponentielle vækst. Det betyder også, at vi ved, at t som funktion af tiden. Løsningen kan skrives på den her måde med, at temperaturen til tiden 0 gange med e opløftet i, det bliver så minus k gange t, eller k gange lille t. Så nu ved vi det her. Så vores temperatur skal, hvordan den ændrer sig over tid, skal følge den her model. Vi mangler stadigvæk at bestemme t0 og k, men lad os se, om vi kan komme afsted med det. Det vi havde som udgangspunkt, det var 80 grader og 50 grader. Vi har brugt information om rumtemperaturen, og så mangler vi at finde ud af den her, hvornår bliver den samlede temperatur så 40 grader. Men lad os lige prøve at få oversat det her
til tiden lige 0, der var U 80 grader ved en rumtemperatur på 20, så T, stor T, skal så være 60 grader, fordi den er over 60 grader over stuetemperaturen ved tiden T lige 0. Så den bliver 60. Og så efter 5 minutter, så var den faldet til 50, og til rum var stadigvæk 20, så værdien hernede bliver så 30. Og så den størrelse, vi egentlig er interesseret i, altså hvornår temperaturen i rum eller i kaffen bliver 40 grader, det er når den er 20 grader over rumtemperaturen, så stor T er 20, så vi skal finde ud af, hvad lille T er her. Så nu har vi samlet alle de informationer, vi ved, så lad os prøve at sætte det ind i vores model for, hvordan temperaturen skal aftage over tid, og så se, hvad der kommer ud af det. Så hvis vi tager den første, så har vi temperaturen. Vi skriver lige, at det er til T lige 0 her. Og så den ene side, det var 60 grader, eller værdien 60 her, og den anden side, der kan vi bruge modellen herop og så sætte lille t lige 0. Så der har vi t 0 gange med e opløftet minus k gange t. Eller t, det var jo faktisk værdien 0. Kom lige til at bruge en forkert knap. Vi er heldigvis på vej tilbage igen. Jeg skal lige have indstillet, så der. Fint. Så virker det, som jeg gerne vil have det igen. Så det var et 0, jeg skulle have sat ind her. Og hvis vi prøver at forsimple lidt på det, så e opløftet i 0, det giver et 1-tal, så vi ender med, at til 0 er givet ved 60. Så nu har vi allerede bestemt starttemperaturen. Det er også let nok, når vi har en tid på 0 sat ind. Så den næste, vi skal se på, det er med tiden lige 5. Og der skal jeg så prøve at sige, at 30 er lige med til 0 gange med e opløftet i minus k gange 5. Og så skal jeg se, om vi kan bestemme k ud fra det her. Så lad os prøve at se, hvad vi ved her. Vi ved, at til 0 var 60 grader, så den kan vi sætte ind. Så vi har 30 lige med 60 gange med e i minus k gange 5. Så for at få isoleret den her eksponentialfunktion herover, så deler jeg med 60. 30 delt med 60, det giver en halv, som så skal være lige med e i minus k gange med 5. Og så skal vi af med eksponentialfunktionen her, og den letteste måde at gøre det på, det er ved at tage den naturlige logaritme på begge sider, så den naturlige logaritme til en halv, og den naturlige logaritme til e opløftet i minus k gange 5. Og da den naturlige logaritme og eksponentialfunktion går ud med hinanden, så slipper jeg af med e herover, og så er jeg bare k minus k gange 5 tilbage. Og lad os så se, hvad vi kan mere flytte rundt på. Vi har et minus, vi gerne vil af med. Og hvis vi flytter minuset her, så får vi minus naturlig logaritme til en halv. Det er det samme som naturlig logaritme til 2. Sådan her. Og så mangler vi at isolere k, som så bliver den naturlige logaritme til 2 delt med 5. Det kan vi selvfølgelig godt sætte ind i en lommeregner og finde ud af præcis, hvad er talværdien for det her. Så langt så godt. Nu har vi den her værdi, og så skal vi finde ud af, hvornår bliver alt det her, rammer vi en temperatur på 20 grader. Så lad os sætte alt det ind, vi ved. Så det her tilfælde, hvor vi har fået en temperatur 20 grader over omgivelserne, så vi har 20 lige med til 0. Der var 60 gange med e opløftet minus ln til 2 delt med 5
opgaring af T. Så nu skal vi have bestemt T. Det er altså T, der er den ubekendte her. Og vi skal igennem lidt samme proces som før. Vi tager 60 her, deler med begge sider, så får vi 20 delt med 60. Det giver en tredjedel. Og så har vi E i minus ln til 2 delt med 5, og det hele gange med T. Så for at slippe af med E, så tager vi naturlig logaritme på begge sider. Det giver så ln til en tredjedel er lige med minus ln til 2 gange t, og det hele delt med 5. Og så kan vi flytte lidt rundt på tingene. Vi vil gerne, det der minus kan bruges til at lave ln til en tredjedel om til ln til 3. Så har vi ln til 2 gange t delt med 5. Og femtallet kan vi gange på herovre, og ln til 2 kan vi dele med, så vi får 5 ln til 3 delt med ln til 2 giver vores tidspunkt. Så lad os lige prøve at slå op i slide med, hvad det egentlig giver os af værdi. Det var vist der, vi kunne se det. Det var opgaven, der var givet her. Så nogle af de beregninger, jeg lige har været igennem. Og der har jeg så beregnet, at temperaturen bliver 20 grader, eller kaffetemperaturen bliver 40 grader, når vi er omkring 7-8 minutter henne i det her. Så lad os prøve at se, om vi kan tegne tingene ind. Det burde jeg egentlig have gjort til at starte med, men det fik jeg ikke gjort. Så vi tager lige et koordinatsystem her, hvor vi har de tider, der er interessante. Vi har en, der hedder 5 minutter her. Til at starte med, så havde vi en temperatur på 80 grader. Efter 5 minutter var den så faldet til 50. Og så er spørgsmålet, hvornår vi går ned og rammer 40 grader, cirka hernede af. Så vi skal tegne en linje, der går igennem punktet her. Og den anden observation, vi har her, og som følger den her afkølingslov. Så til at starte med skal den aftage lidt hurtigere, og så bliver det sådan langsommere og langsommere. Og når tiden går, så ender vi med at skulle flade ud ved omgivelsernes temperatur hernede ved 20 grader. Så kurven skal gerne nå helt herned til lige 20. Og hvis vi så ser her, så bliver det sted den skærer. Det er så omkring det her 7,9 sekunder, eller 7,9 minutter efter vi fik startet. Så på den her måde kan vi få regnet på et eksponentielt henfald, eller ja, en eksponentielt aftagende temperatur, og se hvor det ender hen af. Jeg håber, det giver sådan lidt et overblik over, hvad man egentlig kan gøre omkring eksponentiel vækst. Der er én ting, jeg mangler at få fortalt lidt om, så det skal vi lige have gjort noget ved. Det er sådan, når vi har noget, der vokser eksponentielt, altså følger den her form med y af t er lige med y0 gange med e i k gange t, så har vi noget, der hedder en halveringstid eller en fordoblingstid. Og halveringstid, der går ud fra, at det er noget, der aftager, altså vi har eksponentielt henfald. Og det er også noget af det, man bruger, hvis man skal beskrive, hvor meget radioaktivt stof, eller hvordan et radioaktivt stof opfører sig, så man typisk interesseret i halveringstiden, som siger noget om, hvor lang tid der går, inden at stoffet begynder at forsvinde. Og prøver man at tegne sådan et eksponentielt henfald op, i hvor meget stof der er, som funktion af tiden, og vi har tidsaksen herop, så går der et stykke tid, og så er mængden halveret i forhold til da man startede, så går der et stykke tid igen, og så er den igen blevet halveret. Og de her tider, det er det, vi kalder halveringstider. Og hver eneste gang, vi går en halveringstid frem,
så er der halvt så meget af det oprindelige stof tilbage, som da vi startede. Så det kan være 4, 2 og 1, for eksempel, hvis vi skulle sætte nogle ting på her. Men lad os prøve at se, om vi kan udlede en formel for halveringstiden, givet vores eksponentielle henfald, eller vores model for det. Så det vi er interesseret i, det er at finde ud af, vi har, hvor meget stof der er der til tiden 0, og så er vi interesseret i at se, hvornår den her mængde er blevet halveret. Altså vi ganger halv på, og så er vi interesseret i til, hvilket tidspunkt, til halve kalder vi den, har vi præcis halvdelen af stoffet tilbage i forhold til det, vi startede med. Så nu skal vi have sat vores eksponentielle vækstmodel ind de her to steder, hvor t er henholdsvis 0, eller t er lige til halve. Så på venstre siden giver det e, eller en halv, gange med y0, gange med e i minus k, gange t, eller det er jo 0, vi skal sætte ind, så jeg skriver 0 direkte. Og det skal så være lige med y0 gange med e i minus k gange t halve. Og så skal vi have så meget af det her til at gå ud med hinanden som muligt. Så vi kan se, der står y0 på den ene side, det gør det også på den anden side, så det kan vi slippe af med. Så har vi e opløftet minus k gange 0, eller e opløftet 0. Det giver et et-tal, så den kan vi også slippe af med. Og det vi har tilbage, det er så en halv, der skal være lige med e minus k gange til halve. Og som vi har set før, så kan vi slippe af med eksponentialfunktionen ved at tage den naturlige logaritme, så vi får naturlig logaritme til en halv lige med minus k gange til halve. Og så for at få isoleret den her til halve, så lad os prøve at se, hvad vi gør der. Vi har et minus, vi gerne vil have flyttet over på den anden side, så giver det minus ln naturlig logaritme til en halv. Det er det samme som naturlig logaritme til 2, lige med k gange t halve. Og så kan vi dele med k, og så får vi, at ln til 2 delt med k, det er lige med den her tid, for hvor lang tid det tager at halvere den mængde, vi starter med, når vi har et eksponentielt henfald. Så det er det, vi kalder halveringstid. Og det er også en vigtig størrelse at kende til. Hvis vi har noget, der ikke falder over tid, men noget, der vokser over tid, så har vi en tilsvarende størrelse, der kaldes en fordoblingstid, som egentlig bare er halveringstiden med et minus foran. Og det er sådan en klassisk størrelse at bruge til at beskrive, hvor hurtigt noget vokser, ved at sige, hvor lang tid går der, inden noget bliver fordoblet. Vi havde fat i bakterierne til at starte med, hvor jeg sagde, at det tog 20 minutter, så var deres antal fordoblet, og det er så et eksempel på deres fordoblingstid.